hvis man skal lave god mad på SU, som ikke er så dyrt. Og det er sådan et generelt tip, det er, at jeg bruger rigtig mange grøntsager, gulerødder, champignon, løg osv., fordi altså nærmest mere end jeg bruger kød, fordi så bliver det bare så meget billigere, og så smager det også bedre. Og så kan det holde meget længere.